fingre. Og så... Bare lidt. Ja, nu er der YouTube-video, okay? Så... Okay, vi stiller spørgsmål til hinanden, ja. Okay. Det er selfie-stangen. Nu svarer på Sylle. Tror du på julemanden? Nej. Hallo, du skal tænke på, at der er børn, der med på det her. Ja, og julemanden findes. Okay, så skriver du sammen. Den her kanal eller. Nå, jeg spørger Karl. Jamen, du spørger mig. Jeg spørger Victor. Tror du på julemanden? Nej. Fuck, hvor er du dum! Nej, hvor er du dum! Han er min far. Fuck, hvor er du barnlig. Fuck, hvor er du barnlig. Han er fucking ikke min far. Hvor er du barnlig. Så... Det er jo spacen, det der. Du lugter fucking meget, mand. Okay. Giv mig ikke bare lidt. Okay, så spørger Sylle. Sylle, hvad er din yndlingsfarve? Hvad er din yndlingsfarve, Sylle? Hvad? Hvad er din yndlingsfarve? Nutella. Så du kan godt lide lortebrug. Du kan lige lortebrug. Ej, okay. Det er nok den der... Det er X-ray-farven. Prøv at tænke på, hvis Ja, den falder den er ned. mega lækker. Lige telefonen, den er i stykker. Vi tager den ud over vinduet. Ja, og så skal vi lige filme lidt ud over vinduet. Okay, og det var så det, vi havde. Nej, det var det spændende. Det var det ikke. Nu er det mig, der skal spørge dig. Har du en kæreste? Nej. Nå, for dig. Så jeg er single for mig. Hvad hedder din kæreste? Hvordan ved du, jeg har en kæreste? Hvad er det, som sagt til mig? Du ved også godt selv, hvor hun hedder, ikke? Hvad hedder hun? Fiona, hvilken klasse går hun i? 4B. Hvor kan du pege, hvor hendes klasse er? Den er sådan nogenlunde lige derovre. Og hvilken klasse går du i? 5 dage. Og hvor mange år er der mellem jer? Der er et. Laver de små? Okay. Karl, så spørger vi dig lige. Har du kæreste? Nej. Det ved jeg ikke. Hvor mange kærester har du haft i skolen? Hey, det er mig, der spørger noget. En Clara, Minivik, Clara nummer 2. Nej, ja, Fiona og Edith. 5. Edith. Kan du ikke huske, den der Edith Sofie? Nå, jo, Edith Sofie. Ja, bare 5. Selv klam ud. Sylle. Selvom du kan rulle rundt. Sværste, du har gjort, du ville lave det her. Du kan da selv rulle rundt. Der er dig, der ligner en rumkugle. Det er for dig. Vi var YouTuber. Vi er vel gode YouTuber, men for mange armkræfter. Jeg kan love dig for, den tunge, det er bare lige Jeg har et rigtig godt spørgsmål til Sylle. Prøv at rejse dig op, Sylle. Hvad? Så sæt dig igen. Du må ikke tage så i skidestilling. Og skriv lige i kommentarerne, at jeg er lækker. Vi skal gerne. Og hvis I skriver det, så lyver I. Nej, hallo. Okay, I skal skrive, hvem der er lækrest af mig og Victor mere. I skal skrive mere, hvis det er M-E-R, hvis det er Victor. Og F-O-G, hvis det er mig. Altså, jeg synes, vi har det før. Altså, mere, det er altså en jeg vil sige- stor dreng. Ja, jeg ved. Mere. Ses. Så lyder. Nej. Lidt facen til mig. Det siger jeg aldrig igen. Stop. Wait a minute. Stop. Hvor er det så bad ud, det her? Hård type. Og hvad fanden? Jeg tror lige, jeg har en knop der. For helvede. Ej, for helvede, så skal man... Det er videre til nyheden, altså. Stop lige. Altså, Nu tager vi nogle billeder af Svenskær. Nu finder jeg et billede af hende. Har I set Galen? tilbage til Laver en YouTube-video. Kæft, Tommy. Hold nu kæft, Tommy! Tommy! Tomat. Hey, vi er lige skud til Tommy. Jeg er skud ud til Thomas. Thomas, hvad hedder du på Instagram? Det er hemmeligt. Nå, okay, så er der ikke. Så får du ikke familiær følger mig. Okay. Skal også have sådan en. 2. Vi har 4 subs. Ja, jeg elsker hvad? Okay, og det er sæt. nu finder vi hende her. Det er Sylvesters kæreste. Det bliver Nej, det er min far og min mor og mig. Okay, her. Nu finder vi lige et godt billede af hende. Nej. Det er Sylvesters kæreste. Giv mig. Jeg lader være. Jeg finder et billede, du kan ikke kigge på. Det er da min. Vi går ind på min. De laver YouTube. Ja, det vil jeg godt. Jeg må miste den her video. Du har været inde og stå og kalde mig Riber. Okay. Nej, jeg har. Ej, det er dårligt til at filme. I sidder og bare sådan noget i bordet. Okay, og det er ikke hende med det brune hår. De
Ben, så skulle bruge det. Nej, det har den der vandløsrød, ja. Møs. Og hende der med det brune hende til venstre. Og I kan altid Altså, sætte på hende til pausen, venstre så I for kan os, kysse. og hende til højre for jer. Hende til højre for jer. Ja. Du får sat min kasse. Underholdning. Og så har du de der. Så har du den der live. Jeg havde den godt sådan, og så skrev den bare i den andet. Så skrev den porno eller sådan noget. Altså, og så er der sådan en Mickey og jeg ved ikke hvad. Og så står der porno. Altså, det er fedt at skulle på sin egen ting. Det er skide dårligt. 5.000 like. Byggo. Og så stopper vi her. Nå, så det gør vi. Nej. Min ene. Karl. Hvad? Min æble... Nå, det er Tommy, der har taget den for helvede. Han var over herovre. Ja, det hører de så, og de kan skrive i kommentarfeltet. Det er selv, der er så. Skriv i kommentarfeltet, at de er elendige til at lave YouTube. Den får sikkert kun 2 seere, så der kun... Det er hans kæreste. Det er hans kæreste. Tag dig sammen! Nej, hvad fanden tror jeg, det gider at se på det der ord, der er en stor skæld. Jeg skal se, hvor ser man 20 sæt til nu. Nej! Din mær! Hvad så? Vent, skud til Nyfru Hav. Skud ud til Nyfru Hav. Og Victor har fødselsdag i dag. Victor har fødselsdag, og det har han jo i dag. Victor har fødselsdag, og det har han jo i dag. Hør nu her, og kan vi alle selv høre. Hør nu her. Hey, drenge, vi klapper med. Klap. Det betyder bare små for mig, drenge. Hey, drenge, jeg henter lige min mini-guitar. Jeg tager guitar, jeg tager kastur. Jeg tager knæ. Drenge, det skal høre meget cykelspil. Ja, det er lige. Så ved vi, hvem der ikke skal med på videoen. Hvem der skal med på videoen. Vi viser lige Emmas kæreste. Ja, vi viser lige Emmas kæreste. Kæreste, jeg griber. Hvem er det? Jamen, vi har fundet det ud. Stop dig selv. Nej, fuck alle jeg sagt. Helle kommer ned med 2 minutter, så vi har lidt travlt. Nej, vi stopper den ikke, Jeg lover dig, det skal ikke være sådan der. Hvad er det? Nej,